Hej så alle sammen. Velkommen til. Vi sidder inde på Cashopie UHC. Jeg har fuldstændig intet overblik over, hvad episode det er. Men de har taget det der perma-day på. Så nu er det kun dag. Og det er ikke så skide godt. Jeg kan huske, at i sidste episode, der skrev I pray for Jurex. Og det har fandme hjulpet, mand. Tusind tak til jer alle sammen, der har skrevet det. Holy shit. Oh, damn. Damn, der var godt nok ikke 7, men det er fandme godt alligevel, at vi finder diamonds. Oh my god. Tak alle sammen. Tusind tak. I har hjulpet mig så meget. Oh my god, jeg kan ikke takke jer nok. Jeg kan ikke takke jer nok. 20 diamonds. Nej, det tør jeg ikke. Vi løber tilbage. Vi fandt nogle diamonds, det skal vi være glade for. Nu skal vi tilbage til træet og se, om det er vokset. Og hvis vi får et æble, ikke? Oh my god, vi er så golden, hvis vi gjorde det. Please, lad der være noget. Åh, nå ja, vi skal den her vej. Lad der være et æble. Lad der være et æble. Eller et træ, faktisk. Jeg vil helst lige have et træ. Men hvor fanden er trappen op? Den er her. Og der er ikke noget træ. Virkelig. Hvordan kan det være? Der er lyst op. Eller der er lyst op. Og der er træ ud til hver side. Er der ikke højt op til... Eller højt nok op til... Loftet. Det kan godt være, der ikke er det. Det kan sgu godt være, der ikke er det. Så gør vi sådan der. Så gør vi bare sådan. Og så smider vi lige dem her ned på næste. Det her, det må jeg altså til at slå op på et tidspunkt. Om hvor højt der skal være op til, til loftet, for at det træ, det kan vokse. Jeg skulle da mene, at der var nok plads. Det skulle jeg da mene. Det troede jeg skulle. Væk med alt det her. And the side. Ja, det må vel være fint. Og så snupper vi det der. Jeg tænker lidt, kan vi ikke lige hurtigt lave nogle furnaces her? Det kunne vi måske godt lide. Okay. The furnaces right there. Crafting table der. Så hvis vi smider det der ind, lidt kul. Lidt iron, lidt kul. Og som... Nej, jeg tør ikke at spise det. Hvis der bare fucking lige voksede et æble. Eller, wow. Hvis der voksede et æble, GG. Hvad er klokken? Jeg skal sådan til at aflevere. Nej, det skal jeg ikke. Den er 10:30. Jeg skal aflevere 11:30. GG! Ja! Nice! Så Fred alene. Nå, det var bare Benjamin, der fik liv igen. Nå, nå. Okay. Okay. Må jeg kan nå på toilettet endnu en gang? Oh god. Hvorfor skal jeg altid på toilettet? Okay, så hvis de finder det her, så må de ikke vide, at jeg er her. Sådan der. Vi stiller os her, og så går jeg på toilettet. Okay, 3. Nej. 0. Hvad med? Nej. Hold. GG. Okay. Okay, okay. Hvis det der bare kunne fucking vokse, altså. Wow. Please. Oh. Hvor. Ro på, hun. Ro på. Okay. Jamen, Kasper og Nico, for fuck, de jo. Må man gerne teame med andre, som er alene?
Åh. Jo, det må man ikke. Vi laver det her, ja. Gør vi ikke? Jo. Okay, så 20, det er, lad mig se. 5. Nej, vent, starter med den her. 8. 9, 10, det er 15. Og 20, er det ikke? Jo. Skal vi gå for det? Det tror jeg, vi gør. Så 8. Og så skal vi bruge 7, ja. Hjelm og bukser. Sådan der. Så kan vi godt nok ikke enchant, men fuck nu det. Det er fint, ikke? Det er helt fint. Hvis vi bare lige fik et fucking æble, altså. Wow. Wow. Jeg synes, at grøn og pink skal mødes i midt og få det afgjort. Så kommer mig og Fred senere. Ja, det er vejen frem. Hvor går du? Grøn. Jeg mangler lige et svar for dem. Og det her, men er jeg tæt på midt? Jeg er nogenlunde tæt på. Men når der er så lidt teams tilbage, kan man så ikke godt gå op? Det tror jeg altså godt lige vi kan. Vi har crafting table, har vi ikke? Og vi har et crafting table, okay. Det virker ikke, det der. Vi går op til overfladen. Der er en zombie, kan jeg høre. Var den her? Vi skal jo bare mine os op, skal vi ikke? Mine os her. Jeg ved sgu ikke lige, hvor jeg kom fra. Egentlig. Hvor fanden er jeg kommet fra? Det ved jeg sgu ikke. Var det ikke et hjørne? Nå, det er her måske. Shit. Vi tager den der og laver et. Nogle pinde først. Så laver vi to mere. Sådan der. Så tager vi den her med. Var det her, hvor vi kom fra? Det ved jeg sgu ikke. Nej, det er også bare et sted, hvor vi går ned. Hvor fanden er vi kommet fra? Ærligt. Høj, det var måske her. Ja, det var deroppe. Det var heroppe, hvor vi kom fra. Okay, vi hopper op. Okay. Rip. Grøn er rødet under jorden. Nej, det kan man ikke skrive, så kom til at skyde Per. Kan man det? Ej, rip, kan man det? GG. Lol. Nå. Ja, jeg er oppe. Den hest. Bare et æble måske. Og et får. Ja ja. Det er ikke lige hvad vi står og mangler. Står og mangler æbler. Meget hurtigt. Så vi skynder os bare og og flinset nogle træer her. Bare meget hurtigt. Jeg håber ikke, at der er nogen, der er i nærheden. Det kunne jeg ikke forestille mig, når vi er så få tilbage. Men alligevel, chancen er der. Chancen er faktisk stor. Men
Men det er en chance og en risiko, som jeg må løbe. Okay, jeg fælder de her træer, så venter vi egentlig bare. Hvis der kommer nogen, så kan jeg bare sætte dem i lidt brand. Kjærsberg bliver måske lidt svær, fordi han er en af de der typer, der altid løber rundt med en waterbucket. Sæt ind på SMP-serveren. Men de er jo på 0-0. Siger de. En sapling. Ingen træer, eller masser af træer, men ingen. Der er måske ikke rigtig nogen æbler, der gider at droppe. Ja, nu holder han. Det er jo blevet sat. Oh. Det er ikke ved at give nat. Lol. Rip. Det er altid, når jeg løber op, så går der lige 2 minutter eller sådan noget, så bliver det nat. Bare fucking typisk, altså. Men det er fint nok, hvis vi bare lige kunne få et æble inden. Øj, det blev dag. Åh, godt nej. Super. Lex. Fred er dejlig. 100p. Selvfølgelig er han da det. Men jeg vil rigtig gerne have nogle æbler. Det kunne sgu være endnu mere dejligt. Tænker, at der ikke engang droppet noget for det her. Wow. Øj, et æble. Super. Godt nok. Vi laver lige hurtigt en base. Jeg er lidt bange for, hvis der er nogen, der lige pludselig ser os. Så hellere, at vi bare er under jorden her. Det vil være endnu bedre. Okay. Og så bagefter, så kan vi lige gå op og tjekke, om der er flere. Crafting table. Der. Furnaces. Der virker lige noget, som er derind, men det går nok. Sådan der. Lækkert. Okay. Det er 16. Vi kan faktisk lave 2 mere, hvis vi... Der er et æble mere. Hvad skal der ske, mand? Vi gik fra et halvt HP ned, eller op til det her. Ikke ned til det. Jeg troede lige, der var et æble, men det var bare en rose. En bitte rose. Oh shit. Er det hernede? Det er stadig bare en rose. Okay. Sådan der. Vi kan lave 1 mere, hvis vi skynder os at finde et. Kom nu. Okay. Et æble herover. Nej. Okay, der er nogle træer her også. Prøv at overveje, hvis vi fik 1 mere. Det kunne være så fucking sindssygt. No, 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 no. Shit. Spiste jeg lige 2? What? Seriously? Shit, man. Oh my god. Så de mig ikke løbe herind. Hvor er de henne? Mit hjerte det banker. Jeg kan ikke tage dem ud. Oh my god. Jeg kan ikke se dem. Var det de røde, eller var det de grønne, eller hvad var det? Jeg ved sgu ikke, hvor de er løbet hen. Så lidt koordinater frem. Kom de over fra... De kom derovre fra.
Spawn er den her vej. De løber sikkert over mod 0-0 nu. Det var sikkert grøn. Fordi ellers så ville de ikke komme derovre fra, hvis de andre de sagde, de var for 0-0. Lad os løbe over og kigge på dem. Over på 0-0. Det vil jeg gerne. Ha, tre mere. Vent lidt, hvorfor? Okay, det var dem. Lol. Nå, okay. Fuck, jeg er bange, mand. Jeg er virkelig, virkelig bange. Og jeg har også en aflevering. Hvornår er den til? Åh, nej. Klokken er 22:52. Jeg ved ikke, skal vi få det her afgjort? Jeg har en halv time nu til at jeg skal aflevere. Senest. Aller, aller senest. Så det vi kunne gøre meget, meget hurtigt, det var, at vi lige lavede sådan en snigeøvbøger right here. Og så gør vi det, at vi lige hurtigt laver crafting table. Og vi laver, hvad var det? En skål. Og sådan der. Og vi smider den herover. Vi graver også ned. Meget, meget hurtigt. Sådan der. Fordi så kan jeg lige få afleveret mens. Dammit, mand. Bare roligt. Det foregår over min bærbar, så jeg skal ikke rigtig bruge min stationer. Den kan egentlig godt stå bare og optage imens. Men om det bliver særlig spændende at kigge på, det tror jeg ikke. Så jeg klipper nok lidt i det. Det gør jeg også alle de gange, jeg er på toilettet. Alle gange. Sådan der. Det må vel være fint, ja. Så finder de os ikke. Så vi står lige her, og så venter vi. Okay. Den er afleveret. Ro på. Vi skal nok klare den. Men ja, det var nok lidt split og gabble, det vi gjorde egentlig. Hvad er der sket i mellemtiden? Er der nogen, der skrevet noget? Nogen, som kommer midt? Nej. Tror jeg sgu egentlig ikke rigtigt. Er der kommet en ny episode? Okay. Nå, det var egentlig ikke så spændende. Men vi ses i næste episode. Tak fordi jeg lige kiggede med. Wow, vi har egentlig meget diamond gear. Shit. Vi ses i næste episode.